Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det onsdag, og vi skal ikke glemme hyggen. Jeg synes, vi skal starte med at vende kalenderen. Og hvis der er nogen, der larmer i baggrunden, så er det Thomas, der vil lave smoothies til os. Det er i orden, skat. Jeg er bare glad for, at du laver morgenmad til os. I god tid i dag, jeg tror, var den halv et om eftermiddagen, eller 12.30 i går, før vi fik noget morgenmad. Vi er ikke så gode til at huske det nogle gange, men det gør vi i dag, og nu starter vi lige med at vende kalenderen. Så skal vi have vendt kalenderen, og i dag er det den 26. februar. Skal jeg bare lige finde et sekstal. Sådan der. Og Thomas er kommet med smoothie til os. Ej, hvor ser det godt ud, skat. Hold da op, så er den altså også fyldt til kanten. Ja. Så starter vi altså lige med en ordentlig gang smoothie her. En ordentlig is. Ja, det ligner is. Det gør det faktisk. Ja, det er is. Men inden vi spiser, så kunne jeg faktisk godt tænke mig et billede til min Instagram. Sorry. Ja, du er så vant til det. Jeg synes bare, de er så fine. Og der står faktisk smoothie på, hvis jeg lige prøver at vende den op. Det gør jeg da. Der. Jeg er da nødt til lige at billede den her. Det ser da helt forfriskende ud. Mm-hmm. Så fik jeg taget billedet af vores smoothies, og nu kommer Thomas ind med en kasse, hvor jeg har bestilt noget, jeg har ønsket mig i hvert fald en måned til to. Så nu skal I bare se. Så kom Thomas med pakken. Den er altså... Tak. Jeg vil pakke til dig. Ej, jeg glæder mig sådan til at pakke den op. Er du ikke spændt? Jo. Du ved jo heller ikke rigtigt, hvad der er i. Nej, jo, en af tingene ved du. Ja, jeg har hørt om det. Ja. Men jeg ved ikke helt... præcis, hvordan det ser ud. Så du ved ikke helt, hvad du skal til at sætte op på væggen i dag? Du er altså færdig at sætte mig i arbejde. Er du min lille handyman? Jeg har hentet min kaffe. Jeg så jo også i går, at jeg var handy i går, ikke? Så... Jo, ja, ja. Så det vil de gerne se en gang til. Okay, var det så godt? Ja, det var det. Okay, jeg henter lige min kaffe. Ja, gør det, skat. Nå, vi skal have vores smoothies. Jeg tror, jeg tager den her, ikke så meget i. Der er også lyserødt sugerør. Sådan der. Jeg håber også, I sidder med jeres kaffe eller te og hygger jer. Vi skal lige snakke om noget, og så skal vi åbne den store kasse. I skal selvfølgelig også se, hvad det er, jeg har købt. Men nu smager jeg lige på den her smoothie, Thomas har lavet. Han er så god til det. Jordbær smoothie, eller er det hindbær? Det er hindbær. Hindbær og blåbær. Det smager rigtig godt. Rigtig godt. Skyr og lidt vand i, ikke? Jo. Og banan, selvfølgelig. Men Thomas, jeg vil gerne have... det kan være, du kan fortælle, at vi faktisk har bestilt en postboks nu. Så man kan se en fanpost, og hvornår det gælder fra. Ja, altså vi har bestilt postboksen. Vi ved ikke helt præcist, hvornår den bliver oprettet. Men vi håber på, at den kommer i gang 9. marts. Hurtigst muligt, ja, men jeg tror 9. marts. Det var 9. marts. Det er i hvert fald det, vi har ansøgt om. Så deromkring. Men vi melder mere ud, når vi ved noget mere. Ja, så det er jo godt nyt til alle, der følger os. At man kan sende emner til hyggehjørnet, eller bare søde breve, hvis man har lyst til det. Og til den anden YouTube-kanal, familiekanalen Sanne Ville Family. Ja. Nå, nu tror jeg, vi lige nyder den her, og så åbner vi kassen. Du er jo også spændt, ikke? Jeg kan se din gejst i øjnene. Ja, helt vildt. For at skulle sætte mere op. Ja. Nå, skat, nu går jeg altså i gang med at åbne pakken, selvom jeg ikke har noget at drikke det hele min smoothie endnu. Men det gør jeg bagefter, for jeg kan simpelthen ikke vente. Nej. Og jeg skal lige høre dig, inden jeg går i gang. Var der egentlig sne på benene i morges? Ja, helt smule. Bare en lille tyndt lag. Ja, for jeg så på min Instagram, og mange steder, det er jo åbenbart faldet meget lokalt. Altså, der var der nogen, der kunne lave en snebold. Ja, der lå en lille smule der. Ja, det blev meget lille snebold, så... Okay. Men det er nok, fordi det ikke er faldet så lokalt lige her, fordi der er altså nogen, hvor der virkelig lå sne, hvor jeg tænkte, wow, altså jeg kunne da godt tænke mig en enkelt dag, bare lige prøve lidt sne. Ja. Især hvis ikke man skulle ud og køre. Det var jo snart forår, jo. Jamen, jeg var også efter forår. Men fordi vi ikke har sne nu i lang tid, kunne det da være sjovt for børnenes skyld. Bare med en enkelt dag med sne, ikke? Det er en god idé. Nå, nu kan jeg ikke vente længere, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise Thomas og jer andre, hvad der er i kassen. Jeg starter med at klippe den op. Mm. Så er jeg gået i gang. Ja, det bliver spændende. Ja. Nu er jeg spændt for at se,
Hvad er det, du har købt? Jeg vil sige, at jeg undrer mig lidt over, at det, jeg har købt, kan være den her kasse. Ja, det kan være, det skal samles. Nej, jeg tror ikke, du vil samle en kniv og en gaffel, der er på størrelse med dig. Det var meningen, på størrelse med mig? Den her kasse. Ja. Okay, så må det være et... Ja, det ved jeg ikke. Det er noget, jeg har købt, der skal hænge på væggen, og det skulle være så stort. Nu er jeg også spændt. Også mig. Fordi den der kasse ser altså ikke højere ud end mig. Nej, det er i hvert fald meget, meget lille. Ja, jo. Det vil jeg sige. Det vil jeg sige. Jeg prøver det endnu her. Ja. Og jeg synes også, den virker utrolig let. Kassen. Ja, jo, den er ikke særlig tung. Nej, nej. Det har du ret i. Nej. Jeg håber ikke, der er glemt noget. Jeg håber, det hele er i, og der ikke kommer og skal komme en pakke mere senere. Jeg håber, det hele er i. Ja. Altså, jeg synes jo, det var en stor pakke, men hvis du siger, det er så højt som mig, så synes altså, jeg jo lige pludselig ikke, den er så stor. Altså, det er det, som jeg forestillede mig, at det skulle være, i hvert fald knivet og gaffelen. Altså, nu ved jeg, du har lidt problemer med størrelser, jo så... Ja, kan du huske, at jeg har købt noget, der enten var gigantisk stort, eller gigantisk små. Ja. Ja. Sådan, nu tror jeg, vi er ved at være der. Åh, er I spændte? Ja, da. Kan være, du lige skal tage den med. Ja. Ej, hvad er det her klaver med songblad? Ja, det elsker jeg faktisk at få med. Ja, ja. Jeg elsker de blade. Ja. Nå. Der er også cirka 4 gange om året kommer der med vinter og forår og sommer. Ja. Nå, nu er vi spændte alle sammen. Ja. Og lidt pap til dig. Ja, det er jo fantastisk. Ej, jeg synes helt til, at det skulle... Jeg elsker at køre på skrotten, det er min yndlings. Det skal jeg glæde jer til at se. Nå. Det er en lille påskehøn mere, nu det snart lille er påske. Ja da, jeg har jo den er fin. Et andet sted, nu kan jeg ikke lige huske Jo, du har sat den op på din hylde, tror jeg. Men jeg har to af dem her nu, for jeg synes til påske er pynt bordet, ikke? Jo. Ja. Og ja, den her, dem skal I se. Dem skal jeg altså se. Mhm. Kan du godt se noget? Hvad siger du? Ja, jeg kan godt se noget, ja. Det var ligesom juleaften, det her. Ja. Hvad er der mon i den? Ja, altså nu er det jo snart påske. Ja, så det er noget påsketing måske. Altså, så vidt jeg husker. Ja. Nå, tak for din bestilling, søde. Nå, det var en sød besked, hva'? KH Tanja står der. Ja, det var en sød besked. Og hjerte. Ja. Jeg tror, jeg er en stor kunder. Ja, det tror jeg også, du er. Nå. Skal jeg se. Der er en kasse inde i kassen. Hvad for noget? Der var en kasse i kassen. Så er der... Er det et krus af en art? Et glas? Det er sådan en termo. Det er et kaffekrus, jeg drikker kaffe af. Ej... Det er flot, men jeg er overrasket. Ja. Fordi det har jeg altså ikke bestemt. Nå, det kan da være, at Tanja har sendt det med. Det kan være, hun har givet mig det som gave. Ja. Ej, det er sødt. Det var flot. Men jeg har faktisk tænkt mig at bestille det også, fordi der var hjerte i bunden, og jeg synes, det var rigtig sødt. Nå, hvor er det fint. Ja, ej, det er meget sødt, og det er sådan noget termo. Ja. Så du brænder ikke hænderne. Nej, de har sådan nogle fine detaljer, ikke? Jo. Ja. Nå, hvor sødt. Nå, skat. Ja. Nu er det de store ting jo. Det er dem, jeg er allermest spændt på. Ja, også mig, men jeg... Her er en vinholder. Nej, den er fin, hva'? Er en vin. Ja. Og det var meningen, at det skulle være herover. Ja. Det er derfor, vi ikke har sat noget på vægen nu. Ja. Wow. Ja, den passer jeg flot. Jeg troede, den var meget større, men jeg synes faktisk, det er en perfekt størrelse. Ja, ja. Super fint. Ja. Flaske. Kan sagtens. Er det fint. Men jeg er spændt på den kniv og gaffel, om den kan være i. Måske er det slet ikke så stort, som jeg troede. Jeg tror ikke, den er på størrelse med, med vinflasken der. Jo, det kan godt være. Jo, klar er det, Heli. Prøv at se. Kniv og gaffel. Nå, det er fordi, det ligger skråt i den her. Nå. Okay, Thomas. Ja, okay. Du er lidt højere end kniv og gaffel. Ja, gudskelov for det. Er det ikke bare charmerende?
Jo. Er det ikke sindssygt det er så charmerende? Åh, det er så flot. Ej, skal det være, jeg ruder? Ja, det gør du. Du rydder nok op bagefter, tror jeg. Vi skal have hunden op, det vil synes, det er sjovt. Ja. Nej, så var det meningen her. Ja. Kniv og gaffe. Ja, ja, det er fint. Kan du forestille dig det? Ja. Rustik pynt. Er der nogle huller til at sætte ja, dem op med? Ja, det er der. Nå, der er noget der bagpå, ja. Ej, det er fint. Og så var det meningen af... Er den her skal ja. Sidde der, ikke? Ja, ja. Fint. Nå, det sidste i kassen og der. Og det her, det er altså den nye mode. Ej. Det er sådan noget... Det er fint. Ja, det er rigtig fint. Og det er altså bare den helt nye mode. Hvordan er det? Sådan nogle snore? Ja, men det er sådan noget, der ligesom bare skal være til pynt. Ja, ja. Du ved. Ja, hvor fint. Og men ja. Altså, du får et... Så du får en flot stueske. Jeg har en flot stue. Du har en flot stue. Den bliver endnu flottere. Og hvad? Nu kan jeg altså ikke huske, hvad der mere er. Nå, ja. Jo, nu ved jeg, hvad der er. Ja. Nu ved jeg det. Er det det sidste? Det er det sidste. Så. Yes. Så skal jeg bare lige finde saksen. Nå, hvad var der? Ja, hvad var der inde i den sidste kasse? Ej, de her lyseste, jeg kunne slet ikke stå for dem. Der er en lille citron inde. Ej, hvor den fin, hva'? Og nu er det snart påske, Thomas. Ja. Så forestil dig, det her lyseste er, nu skal jeg vise jer... De her citronlyses der, ikke? Ej, hvad den fin. Og så forestiller jeg lige denne her høne på et påskebord. Ja. Med denne her også. Ja, altså, det er så fint. Så har du ligesom gæsterne velkommen med os, og så er påskefrokosten ligesom i gang. Ja, må lige se en gang. Få lige at se her. Og så står der, hello summer. Er det ikke fint? Og jeg kunne ikke stå for de gule citroner. Nej, det kan jeg godt forstå. Det er også rigtig flot. Nå, det var det. Nu vil jeg lige rydde lidt op, og så vil vi op til videre, når Thomas er ved at sætte tingene op på væggen. Så kom vores søde hundebasser ind. Har I været ude at tisse, var? Har I været ude at tisse? Åh, ja. Åh, Mila, Carla. Carla, kom Carla. Ej, tag Carla i stedet for mine fingre. Tag Carla. Carla. Ej, tag Carla. Tag Carla. Carla. Nå, vi når desværre ikke at få sat det her op lige nu, fordi jeg står sådan set også og skal til frisør i dag. Og Thomas har lige noget lagerarbejde, han lige skal nå at lave, men så skal han nok sætte det op senere. Så jeg tror, jeg viser det i morgen i Sandes hyggehjørne i morgen, så kan I se, hvor fint det bliver, når det er oppe på væggen. Og nu vil jeg sætte mig her igen og lige få drukket min smoothie. Ej, prøv at se de to hunde. De er så legesyge. Jeg skal faktisk ind i dag på apoteket og købe et tagehalsbånd til dem. Ja, jeg skal købe et tagehalsbånd, fordi at det har været en mild vinter i år, så der er mange tager allerede nu. Og hunden kan jo som sagt også få sygdomme for tager, så det skal jeg lige have gjort efter frisøren i dag. Men nu vil jeg slutte denne her video af. Ej, jeg er altså totalt forelsket i det her. Og så vil jeg lige drikke resten af min smoothie. Det er slet ikke noget, fordi jeg var så tålmodig med åben kassen. Og lige kigge lidt i det her blad. Og så vil jeg se at komme til frisøren i dag. Så det er det, der skal ske i dag. Men håber I får en rigtig dejlig onsdag. Og tusind tak, fordi I ser med her i hyggehjørnet. Og håber, jeg har kunne inspirere jer. Og vi ses igen i morgen. Og tak, fordi I så med.